Michel, Vincent. Un premier anniversaire de Maxime Richaud. Alors, c'est Sufi, Champion Cup. Michel er i finalen i Suzuki Champions Cup. Første pris 500 pund. Skal der ikke hende det? Jeg lige må stoppe. Fuld hus. Так, вот.
Kom så, Michel. Nej, nej, nu stopper I kraftedeme. Nej, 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 nej. Danmark! Go, Mr. Money Machine!